du egentlig nogensinde tænkt over, hvordan mikrobølgeovnen virker? Hvem fanden er du? Det er egentlig meget simpelt. Når du tænder for mikrobølgeovnen, begynder molekylerne at bevæge sig meget hurtigt og gnide sig op ad hinanden. Det skaber friktionsvarme. Det er derfor, at maden bliver varmet op indenfra i en mikrobølgeovn, hvorimod i normale ovne kommer varmen udefra og trænger ind i maden. Så for at opsummere, så sender mikrobølgeovnen frekvenser ud, som får molekylerne i maden til at bevæge sig, og derved skaber det varme. Så nu ved du, hvordan mikrobølgeovnen virker. Hvordan er du overhovedet kommet ind? Det er egentlig meget simpelt. Først fulgte jeg efter dig på vej hjem fra skole. Det gik ikke så godt, så jeg var nødt til at cykle efter dig, fordi du vil have en scooter.